Ja, og apropos medieluder. Hej Thomas. Hej Anders. Du får jo Søren Fauli til at ligne noget for Kristi Dagblad. Det er... der er ikke noget galt i at være for Kristi Dagblad, vil jeg gerne understrege. Og der er heller ikke noget galt i at være medieluder, fordi ellers så var der ikke noget at sende lige nu, hvis ikke vi alle sammen havde en ram af den hud. Men Thomas, du er stadig lærer som sådan, og hvad har du skabt til os i dag? Jeg har været ude at sætte ansigt på en kær fyr. Du har været ude at sætte ansigt på en kær fyr. Allerede der er den solgt godt ind, men uden at vi siger alt for meget og kommer til at forklare 2 gange. Skal det være, at vi bare skal se? Skal vi. Er det et indslag, hvor man skal skjule børnene væk, fordi der har været lidt uheldige episoder? Ej, find dem frem igen. Find børnene frem igen. Så væk børnene, få dem ind foran fjernsynet, fordi nu kommer Thomas og en kær ven. Jeg står på studeri Høbjerghus, som ligger ved Tølløse. Og jeg er taget herned, fordi jeg skal besøge en god ven. Og ja, du er allerede en mediehest. Det er selvfølgelig Odin, som man kan vinde i vores konkurrence. Ja. Men til at finde ud af, om vi har købt hesten i sækken, har jeg fået besøg af ingen ringer end en af de fornemste ridepiger i Danmark, nemlig Tina Lund. Hej Tina. Hej. Umiddelbart, hvad kan du sige om ham her? Jamen altså, det er jo en lidt anden verden, end jeg kommer fra. Altså, jeg rider over springheste, og det her det er en islænder. Det er nok mere en hest, man bruger som nybegynder, eller man rider tur i skoven, eller hygge sig på. Altså nu står den jo og kigger ind i en mur. Er det fordi, den er tosset? Nej, det er jo fordi, den er bundet. Når man køber bil, så er det jo meget mere sådan at sparke til dæk. Vil du vurdere, det var en god idé her? Nej, du skal ikke sparke til den overhovedet. Du skal bare vurdere, om den er sød og rar. Måske vi skal ud og trække en tur med den om lidt, og se, hvordan den er. Hundeheste, er det rigtigt, de skal have nye sko hele tiden? Nej, det er ikke rigtigt. Det er det samme som den han af hunden. Det er ikke det samme som bier. Nej, okay. Nå, men du ved, hvis folk skulle styre den, så skal du lige have den her hen over hovedet, og man kan sidde på den. Skal den ikke have hjelm på? Nej, den skal ikke. Det behøver den ikke. Det gør du dit venstre fod. Her ind i bøjlen. Ja. Og så skal du bare holde balancen, og så op på den anden side. Det så meget elegant ud. Det er ikke så svært. Kan man sidde 2 på en? Det kan man godt. Må jeg prøve? Det tror jeg ikke, den er beregnet til den her. Og så bare svinge Den kan rundt. godt holde til mig. Ja, den kan sagtens, den er stærk. Den kan holde til os begge to. Den går slet ikke noget problem overhovedet. Klæder den mig? Den klarer det, ja, det synes det ser okay ud. Vil du vende om på gaden, hvis jeg kommer ud? Nej, jo, jeg vil nok smile og grine. Du skal ud og sidde lige, og lige styre. Kan du stoppe den? Det er jo perfekt. Ja. Så du skal styre. Benet bagved. Ja, helt op. Sådan. Det var da meget sejt. Jeg har en sjov vittighed, at høre den. Det ved jeg ikke. Hvad er det? Ja. Okay. Ved du, hvilket dyr, der kan trylle? Nej, det ved jeg ikke. Det er en hest. Der kommer æbler ind her. Den kunne ikke lide din vittighed. Så kommer der pærer ud derovre. Det er sjovt, Er det ikke sjovt? Brug den. ja, den var virkelig sjov. Har den der orange? Findes prinsen på den hvide hest, eller er det bare noget, man har læst om? Skal jeg svare på det? Ja. Jamen, nej. Er der ikke, hvad man siger om heste? Hvad siger man om heste? Nå, men altså... Er jeg for plat? Ja. Men alt i alt er det en glad hest. Det er en rigtig, rigtig fin hest, jeg har fundet. Den er meget, meget nem at have med at gøre. Den er meget sød. Og jeg tror, den vil få nogle rigtig gode oplevelser med den. Det er jeg ret sikker på. Og skal der være hest, så lad der være hest. Ja, ja. Hey, Tina? Tina? Må jeg køre med? Er Allan hjemme? Ja. Thomas,
Det er dejligt at se. Det er et mærkeligt indslag, og det er ikke noget indslag, der egentlig har nogen... Og ja, det eneste, der gør rigtig, rigtig ondt, der er mange ting, der er ondt, men det, der virkelig sker til benet, det er det der cirkusmusik. Det er et af de mest lavsige trick, man kan lave, når man laver indslag. Så lægger vi noget musik på, så bliver det lidt sjovere. Det næste bliver, at du begynder at speede det op også. Og så har vi født Benny Hill en gang til. Jeg har et ord til dig, og det er tandløs. Det var... Jo, hvor var bidet i det indslag? Ja, hesten havde ved Gud flere tænder, end du havde. Men det er fint nok. Jeg vil bare godt se en kontrast i næste uge. Jeg vil godt se en kontrast fra det her, kan man sige, meget venlige, og så til det, der hedder den ægte, klassiske konfrontationsmusik. Jeg tænker Kåre Kvist. Jeg tænker noget, hvor du er ude og risikerer noget. Ikke? Ja, vi tænker sådan noget med, hvordan er det, og hvordan kan det her gøres, og hvordan kan du tage ansvar for sådan noget i den retning. Kom ikke hjem, før at du har pindet et ansvar på en eller anden sagesløs menneske ude i Danmark. Så kan du godt gå. Tak for i dag. Ja, det er dig,